Har du problemer med, at når du sender et nyhedsbrev ud, så er der rigtig mange af dem, der ikke bliver afleveret, altså ryger i spam hos dine modtagere, dine kunder, så se med her. Det er virkelig irriterende, og det kan føles som en prop i ens virksomhed, at folk ikke får ens fede content. Og en af de allerstørste grunde til, at det her sker, det er, at du for det første ikke har fået verificeret den e-mail, du sender fra, eller sender fra en Gmail, eller at du ikke har fået verificeret det domæne, du sender fra. Og det er simpelthen sådan en sikkerhedsforanstaltning, som gør, at det mailprogram, som modtageren har, sorterer sådan nogle mails fra, som ser ud som om, at de ikke kommer fra en verificeret kilde. Har du ikke fået sat de ting op, så er der desværre en stor sandsynlighed for, at dine mails de ryger i spam. I videoen her, der viser jeg dig, hvad det er, du skal få tjekket, og hvordan du gør. Jeg bruger selv MailerLite, og de er faktisk i 2023 kåret som det e-mailsystem, som leverer flest af deres e-mails, så de har altså styr på deres shit. Men i den her video forklarer jeg dig, hvad det er, du skal have tjek på, og det vil du også kunne overføre på andre systemer, som Mailchimp for eksempel. Har du endnu ikke fundet det rigtige mailsystem til dig, så overvej MailerLite. Det er, kan jeg lige ud af posen sige, det bedste gratis program, og super til dig, som er ved at skalere din forretning, og ikke har lyst til at betale alt for meget for et mailprogram, indtil du begynder at få kunder. Tjek det ud i linket i beskrivelsen af videoen. I MailerLite, der finder du indstillingerne for dine e-mails herovre i det, der hedder Account Settings. Tryk på den, og så tryk på Domains, så kommer du ind til indstillingerne. Når du er inde på Domains, så kan det se ud på forskellige vis. Her har jeg tilføjet 2 domæner. Hvis ikke min e-mail er registreret og verificeret, så står der sådan en Resend Verification knap her. Hvis min e-mail er verificeret, så står der et flueben ud for det. Så her kan du lige hurtigt se, om din e-mail er godkendt, altså den e-mail, du sender dine mails fra. Her er over det samme med selve domænet på din hjemmeside, altså hjemmesideadressen. Hvis den er autoriseret, så står der et flueben, og hvis ikke den er, så skal du lige foretage nogle ændringer. Først vil jeg lige knytte en kommentar til e-mailen her. Hvis du resender en verifikation, så hold øje med, om den ryger i din spam, for det kan nemlig godt ske. Der burde bare komme en e-mail til den e-mail-adresse, som du sender dine e-mails fra. Og den skal du altså trykke på, der er en knap i den, som du skal trykke på, og så ved de, at det er din e-mail, den sender til. Hvis ikke du får den verifikations-e-mail, så er du nok nødt til at kontakte kundeservice, så kan de gøre det manuelt for dig. Der kan godt være problemer med spamfiltre her. Den næste ting, det er, at det er meget vigtigt at få verificeret dit domænenavn. Og her kan du så trykke på Authenticate. Og så får du de her ting her, som skal lægges ind på din host, altså det sted, hvor din hjemmeside den ligger. Det er lidt forskelligt fra person til person, hvor man har hostet sin hjemmeside, men altså, det er en lille smule teknisk det her, men så er det heller ikke værre. Du skal selv tilføje en lille smule tekst inde i DNS-indstillingerne. Hvis ikke du selv har mod på det, så kan du få kundeservice til det, men du skal tilføje 2. Den ene skal være en CNAME record, og den anden skal være en TXT record. Og jeg viser dig lige, hvordan at det kan se ud. Her er jeg så inde i mine DNS-indstillinger, og har inde på min CNAME her, og så indtaster jeg de ting, som der nu står derovre, ikke? Og så trykker jeg Create, og så dukker den op nede på listen herovre under Records. Og det samme gør jeg så med en TXT record også. Her der kan man ofte lade første felt stå tomt, og så bare tilføje den værdi, der nu står over i MailerLite, eller dit andet mailprogram. Og så trykker du Create. Når du så har opsat det på dit webhotel der, så trykker du på Check her, og så skulle det gerne give dig et flueben. Har du brug for hjælp? Jeg kan hjælpe dig. Skriv en mail til hej@tor-online.dk, så finder vi ud af det. Vi ses. Husk at abonnere på min kanal for endnu mere af den her type indhold.